brev må være fast. Ja, jeg vil i hvert fald gerne have en billet. Glimrende. Ja, der var jo folk, som ikke havde penge til billetten, så derfor så er der nogen i overskud. Ja, men nu jeg har jo også et enkelt brug af bogvinderen, og ja, jeg har da... Kan vi finde et sted at skrive? Nå, okay. Men det er vel ikke så værd også? Så, hvad er det, der rejser på? 140 risaler. Og anden plads. Ja, anden plads. Klogere folk end mig, der har forstand på den slags. Jeg skal bare dreje håndsvingen. Okay. Så ligger musikken, den ligger så gemt nede i hullerne der. Det er jo meget snedigt i virkeligheden, men ikke? Ja,